falde ned. Du tager først fat selvfølgelig. Sådan her. Sådan så herfra med den. Og ja, fordi så får du rigtig fat. Sådan. Ind foran. Den anden hen over. Ja. Og så lader du armene ligesom falde lige ned. Men stræk det. Godt. Så rykker du hen til bolden. Du rykker ikke armene hen til bolden. Du rykker hen til bolden indtil det passer. Sådan der. Yes. Så tager du røv bagud. Strækker overkrop op. Klister øjnene fast i bolden. Og så drejer du kun overkroppen, og så lader du den falde. Nu. Ja, du slår. Hold dig stille. Drej overkroppen. Resten er. Armen er strakt, og resten er fuldstændig stille. Armen er ikke strakt nu. Stræk. Yes. Og så lad den falde. Roligt, Maria. Ja. Det hele er strakt. Det hele. Du retter det op nu. Det skal du ikke. Du skal blive stående ned. Det kommer på YouTube, der. Ja, okay. Så stiller du lige op, så prøv lige at huske det hele. Hvad for noget? Hvad med du skal helt ned og hænge? Ja. Ligesom når du lader dem hænge. Du står sådan her, så lad dem hænge sådan, ikke? Ja. Når de så er sådan, og du har fat, så strækker du. Ja. Og så går du ikke ud til bolden, fordi det jeg viste dig, det er din opstilling. Så er det bolden til dig. Det kan små blive lidt tæt på. Sådan der. Stræk armene. Og en overkrop. Yes. Og nu drejer overkroppen ved at dreje skulderen. Ja, men nej, som helst andet. Du skal ikke dreje armene på overkrop. Se, nu gør du det, at du lægger den for langt væk. Nej, det er ikke godt. Så du står rigtigt. Det er rigtigt, du retter lidt mere op. Stræk armene. Alt er stille på nær, du drejer skuldrene. Stræk armene. Lad falde. Yes.